Er der et hold lige under os? Et. Ej, vi kommer til at slås, der er mange. Ah! Fuck, der er mange derinde, det er helt vildt. Okay, jeg kommer derned. Men de er rigtig meget. Der er 3-4 mand, der lander i bunden nu. Ja, jeg ved ikke, om det er klogt, det her. Skal der. Ej, der kommer jeg. Jeg kan bare se et helt hold ved. Aaaaaah! Ej, smag. Der er ikke til, der lander. De bliver også skudt hernede fra. Så er bare alle bullet. What? Hvordan kom han mellem os to? Jeg har hoppet over dig. Jeg må bare løbe. Nej! Du vil godt nok sande, hvor de står. Så. Shit, mand. Nu går Rob slider med mig amok. Hold da op. Kom ind op ad trappen nu. Der. Kommer lige op ad trappen. Så skal du faktisk ikke have fået nogen skud nu. Hvis situation der. Ligger han i vandet der? Ja. Der står stadig nogen oppe og skyder ned. Hvad er ligger der. Åh, jeg er nødt til at hoppe i vandet. Nej, der er to herovre. What? Nej, nu kommer der sådan en svin med de der pistoler. No! Åh, ja, det er også nu. Nej, de ligger bare og svømmer, de der fucking affroer med de der pistoler. Ja. Nej, jeg kan ikke nå at komme ind! No! Præcis. Åh, der er et hold mere! Han er i hjørnet der. Og der ligger penge op på halvtaget, hvis I mangler. Jeg ved ikke, hvad jeg fik med. Jeg tog bare en masse. Åh, oh, fuck. Jeg mangler kød. Det ligger... Jeg har bare fået lidt. Tak. Oi! Det er ikke os. Mere end en, så det er bare... Ja, jeg har heller ikke nogen plan. Spiller en. Der er to mand. En til. Røg, der er flere derude. Der er en stor i ryggen på dig. Der er kun to tilbage. Okay. Den ene er i vandet. Den anden er i båden hernede. Jeg har ikke flere plates. De var nede i vandet begge. Jeg har heller ikke noget. Han er cracket. Kom og hjælp mig. Nede bag båden her. Oj. Han er fra i savn der. Men der er dual pilstoler. Han venter bare i vandet. Bare træk med cirklen. Han bliver presset over i SU. Vi prøver at tage vandet som fordel. Ja. Kunne du også sætte? Op. Ja. Han er cracked, man. Han down. En på vandet. Midt af vandet.
men jeg ender med at lave top skud. Og vi skal ikke ned i vandet til ham. Nej. Okay, jeg satser. Jeg går efter ham. Og så pinger ham, okay? Er I klar? Ja, kom. Et eller andet sted her. Her. Jamen, vi skyder ham. Lige oven i mig. Han er ude for cirklen. Her lige her. Yes. Ja! Sådan. Bare ned og bokser. Det var også, at vi ikke slået en anden. Hold da kæft, man. Der var gang i den der.